Nu skal Spitte og jeg ud og køre havetraktor igen. Den her gang skal vi bare ned i skoven, altså vi skal gå tur. Og der kommer han til at være i nogle forskellige stadier. Han kommer til at være i et stadie, hvor han er sådan lidt nervøs for det. Han kommer til at være i et stadie, hvor at, det er okay, så løber jeg bare ved siden af. Og hvis vi er rigtig heldige, så kommer han også i et stadie, hvor han siger, at jeg kan lige lege lidt, du ved, nede på engen, fordi at noget af det er altså så højt, som man kun lige kan se hans hoved. Og det er fint nok. Der stod han bare og kiggede på hestene. Hvilket ikke er det store issues for ham, for han bor på en gård, og han er vant til det her med dyr. Nej. Skal vi ud køre traktor? Hva? Skal vi det? Skal vi ud køre traktor? Ja, det skal vi, skat. Vi skal ud og køre traktor sammen. Ja, det skal vi. Det er godt, skat. Hvordan det er. Skal jeg se, vi gør det lige så stille og roligt? Ja, det er godt. Og hvorfor gør jeg det, Pjat? Det gør jeg, fordi at det er den måde, man hilser på hinanden på. Vi siger, vi er gode venner, og sådan er det bare. Nogle synes, det er skide ulækkert. Jeg er skide ligeglad. Det handler om, at det er at gøre det, så det er, at hundene de egentlig forstår, hvad det er, man mener. Sådan er det. Nå, jeg skal lige have ham væk fra, at han ikke... du sidder på den her skat. Sådan. Så nu kigger han på hestene. Og kalder jeg egentlig bare på ham. Det vil sige, at gå væk fra hestene. Kom, dreng. Sådan der. Altså lige klikker ham en gang. Jeg går herhen. Kom. Sådan der. Lad ham være der. Er her. Og som sagt, så kan han komme i forskellige stadier og alt det her. Men det kigger vi på. Meningen er, at det er, at han egentlig bare skal hygge sig med, at det er, at vi går rundt med det her. Lad os nu se, hvad han gør, når det er, jeg starter. Sådan der. Det er fint. Så kører vi. Følg en gang med. Kom, mig. Kom. Jeg sætter lige farten lidt ned. Der vil jeg ikke have ham ud på marken. Der vil jeg gerne have, at han går her på siden af mig. Så derfor er snoren ikke længere, end den er. Når vi kommer længere frem, så får han lov. Så får han lov at komme ud på engen, du ved, hvor det er rigtig hyggeligt. Så det er altså hyggeligt, fordi at det er, at han kan næsten blive væk. Der er kun hans hoved, der stikker op over. Men der får han fri leg. Altså, der får han fri leg i, at der kan han få lov at gøre det, han gerne vil. Han kan få lov at være hund. Han kan få lov at hoppe og danse rundt. Han kan følge med mig, hvis han vil. Og så er det det. Men det er det her, jeg gerne vil opnå. Det er simpelthen, at det er, at han ved at være sammen med mig, når vi slår græs i haven, eller ude på marken, eller hvad ved jeg, hvad vi laver der. Jamen, du må gerne være en del af det, skat. Du må gerne være med, men du skal ikke hyre det. Til gengæld synes jeg, det er rigtig dejligt, at du løber med mig, og du går med mig i skoven. Det kan jeg rigtig godt lide, fordi så er vi sammen. Og det er jo et stykke arbejde. Det kan jo være et stykke arbejde for ham i stedet for. Det er ikke om... nu har jeg sat farten lidt ned, for at kameraet kan følge med. Men vi kommer derned lige om lidt. Nu når det går så godt, som det gør, og vi kommer op på det her brede stykke, som der er her, så tænker jeg, nå, men så kan jeg lige så godt lige sætte stimuli lidt højere op, fordi det går fint, så jeg stopper lidt. Og på det her stykke, der er hernede af, ned til den brændebunke, der er hernede, der vil jeg slå græs. Jeg kan se, at jeg kan slå det lidt herinde, og det larmer jo selvfølgelig. Og hvis jeg kigger på ham, så siger han, det var noget værre noget. Og så inviterer jeg ham til at sige, kom mig, kom. Og så følger han med. Til trods for, at der er en højere lyd på. For det handler jo ikke kun om, det handler jo ikke kun om, at vi skal ud og køre. Jeg skal jo også have lov at arbejde. Kom mig. Så vi vil bare have ham til at løbe sådan her. Og han kom hurtigt ind i et mode, der kunne jeg se, at nå, det er fint nok. Så det er altså ikke, hvor meget den larmer. Det er ikke så meget det. Det er faktisk mere det, at den er i bevægelse, at der har været hans issues. Ikke? Og bliver han lige nervøs, men det var Bettina, der lavede en eller anden larm. Kom! Det bliver jeg nødt til at vente, da han lige skal tisse på det. Hvordan der? Så venter jeg på.
fyrtårnet, der er derude. Hvis I kigger, jeg ved ikke, om I kan se det. Men oppe ved elmasten deroppe, der er sådan en skydetårn. Jeg stopper op. Jeg lader ham kigge. Han hyrter det ikke. Han løber ikke efter det. Han er lige så snart han er færdig med at skamme det, så siger jeg... Undskyld. Så siger jeg... Kom, dreng. Så går vi videre. Kom. Jeg giver ham simpelthen hans mulighed for at se, hvad det er. Altså, at det ikke er noget. Og bare komme med mig. Fordi så holder han også op med at hyrte det. At han sagtens kan se det på afstand. Se, nu kommer vi igennem sådan en lille skov her, en lille skovsti. Og nede for enden af bækken hernede, der kommer vi så også op til, kommer vi op til æggen. Kom her. Nu vælger jeg at lade være at larme så meget med at slå det, så bare tager ham med. Til gengæld heroppe, der får han sin frihed. Så det har kunne betale sig for ham at gå her sammen med mig, og egentlig bare følges med mig i den her larm. Uden at hyre det. Ikke at jeg belønner ham med at hyre det, når han kommer herop, det gør jeg ikke. Men jeg belønner ham med, at han får sin frihed, og han kan gøre, hvad han vil. Og det vil sige, at jeg stopper her og siger sådan der. Sætter lige den her ned, så den ikke larmer så meget. Og siger, værsgo dreng. Ja. Så kan han få lov. Kan I se, nu får han 10 meter at være hund i. Ikke? Får han alle 10 meter. Må han gerne. Jeg sætter mig op igen. Sætter havetraktoren lidt op i fart. Sætter den op på har her. Og så bærer jeg ham om at komme med. Kom, dreng. Kom. Kom, skat. Nå, hvordan det er. Nu kan I godt se. Nu snuser han. Og egentlig bare er der. Skal han selvfølgelig lige på toilettet, og det skal han have lov til. Det venter jeg selvfølgelig på igen, fordi vi er i gang med indlæringen, ikke? Så og vi har jo arbejdet med det her med, hvor langt snoren er, så han ved godt 10 meter og 10 meter. Det har han fundet ud af. Så kunne få lidt fart på kameraet, så kameraet kunne komme herop. Så gør det lidt nemmere. Så skal han lige putte igen. Se, han holder øje med os. Det er jo godt. Kom, dreng. Kom. Sådan der. Og lidt hurtigere baglæns, så er det fint. Det kræver meget at være kameramand. Træsko har man på, fordi det er rigtig godt vejr. Og nu skal man også gå baglæns. Og hun skal ikke engang kun gå baglæns, hun skal gå hurtigt baglæns. Kom, der må gerne være... Der må gerne være... Hvad hedder sådan noget? Ild under solerne. Kom, skat. Tempo på. Sådan der. Så siger han, det er lidt for kedeligt at gå ud af hunden. Det må han også gerne. Fordi det er hele ideen. Det er, at vi kører her. Og han bare med. Nu er han jo bare med på engen. Nu hygger vi os. Nu er vi der. Og det er det her, vi gerne vil. Så kameraet så lige passer på snoren her og går på den anden side. Hvis du går bagom, så kan jeg komme fremad igen uden at vikle dig ind. Kom, dreng. Sådan det er. Så kommer han. Prøv lige at se. Det der, det er jo hyggeligt. Kom, dreng. Sidder lidt fast i snoren, tror jeg. Sådan der. Sådan der. Kom, skat. Det her, det svarer jo til, at vi er ude på tur. Og vi egentlig bare hygger os. Og vi egentlig bare er der.
Og du kan se, havetraktoren har nu overhovedet ikke den værdi, som han skal høre. Den er bare en del af det at gå tur. Og det er sådan set det, vi gerne vil opnå med det her. Så nu slukker jeg den her. Så det, som jeg sagde før, det jeg gerne vil opnå, det er, at havetraktoren er ingenting. Det er, og hvis det er noget, så altså, først så skal vi gøre den til ingenting. Og så er den, når den er noget, det den bliver for ham, det er ens betydende med, at vi kommer faktisk ud og får lov at være hund, ud og får lov at være på engen, ud og får lov at lave alle mulige mærkelige sjove ting, som herude. Hvis jeg bare går herude, så går han 100% med. Ja, det kan I se. Og det her, det er jo en fest, ikke? Og der skal jeg selvfølgelig også, selvom det er vores egen eng og sådan noget, jeg skal jo være, at der ikke ligger Bambi og sådan noget, ikke? Det er klart. Men det har vi altså søgt med vores egne hunde, sådan, så de ikke ligger her, Bambierne. Så det her, det er det, jeg godt vil opnå. Det er, at han får lov at lave alt det her sjove, alt det her hygge. Kom, dreng. Ja, kom. Sådan det er, ikke? Så gider man også at komme på indkald. Så er det rigtig sjovt, det her. Det er godt, skat. Bare. Så sådan gør vi det altså til ingenting. Det er sådan her, det ender. Og det skal vi jo selvfølgelig bare træne og træne og træne. Ikke kun med havetraktoren, men også med de andre ting. Ja så, der kom hun også, hva? Så har du styr på flokken nu, hva? Det er dejligt. På den måde kan vi rent faktisk belønne noget, som der var skide irriterende, at det var, at han jagtede jo den her havetraktor helt vildt. Nu kan vi gå tur. Nu kan han i øvrigt komme ud og få det sjovt, i stedet for at vi skal skille ud og sige, lad nu være, hold nu op. Så transformerer vi det bare over til noget positivt. Og det er det, vi skal. Det er jo bare at finde ud af, hvis vi ikke vil have det, hunden gør, hvad vil vi så godt have i stedet for? Så bygger vi bare det andet alternativ op. Og alternativet er, jamen, du må gerne være med, skat. Du skal bare gå sammen med mig. Og så får du alt det her en sjov, ikke? Og alt det her. Så nu hygger jeg mig færdig med ham, og så kører vi hjem igen. Men det er I ikke en del af. I kan godt være en del af, at vi leger og hygger. Men ikke, at vi kører hjem. Så god træning til jer andre. Det var bare for at vise jer, hvor vi også kan komme hen med ham. Og hvor I kan komme hen med jeres hund, ikke? Hvad så, dreng? Ja, hvad så, dreng? Hvad så, dreng?